Hej, så sammen, Hej. velkommen til. Velkommen til en ny video. I dag der sidder vi og spiller noget mere på Cash Pie, og i dag der er jeg join up sammen med Judix. Ja, og jeg har Mathias med. Ja, jeg har Judix med. Og vi har et projekt, vi skal lave i dag, og det er simpelthen en squid farm. Lige præcis. Og vi har fundet der sted ude i en desert lige ved siden af, hvor Pisse bor. Han har givet os lov til at bygge her, hvor vi som kan bygge den squid farm, fordi det er okay langt væk fra vand. Vi har noget derovre, og så har vi også noget herovre, men det burde ikke være inden for range, så det er egentlig fint nok. Og ja. Ja. Så ja, vi har fundet det her, og vi har faktisk fået sat sådan en, en kameraperson op, som skal optage en lille timelapse af det her. Lige deroppe. I kan ikke se ham lige nu, men han er der faktisk et eller andet sted, så... Ja, han er en spectator. Ja, præcis derfor. Så vi kommer til at bruge designet af Dark M77, og han har lige uploadet det, så vi er nok nogle af de første i verden til at bygge det. Ja, det tror jeg også. Jeg tror ikke, det er meget mere end en time siden, han uploadede det. Nej, jeg tror, det er deromkring i hvert fald. Ja, så. Det tænker jeg, vi gør. Vi kører en timelapse. Og yes. Så håber vi nyder den. Husk nu at gå ned og smide et like på vores begge videoer. Gå ind til Studios ud, og simpelthen også Studios skønt. Tjek mig ud. Ja. Jeg er vild. Så, wow. Ja. Ja, vi kører den timelapse. Du må ikke dø. Hej. Så er vi tilbage, yeah. Og vi har fået gravet det her hul ud, og det er simpelthen det, vi skal bruge til vores squid farm. Så, Judix, yeah. Hvad er næste step? Hvad skal vi gøre nu? Næste step, det er vel, skal vi lave væggene først, eller skulle vi lave selve farmen? Jeg tror, vi laver selve farmen. Okay. Det glæder jeg mig til. Ja, yeah, det gør jeg også. Ja, yeah. Så. Så vi laver selve farmen. Og vi begynder i hvert fald på den, og yes. Så er vi tilbage lige om lidt. Det er vi. Boop. Så er vi tilbage igen. Yes. Og vi har fået sat deadlass ind. Og grund til at det ser sådan her ud, hvor det som er det her mønster her, det er fordi at i hver af de her tomme huller, der skal der simpelthen være en water source. Lige præcis. Så boop. Boop. Nu har vi glemt det at tage til et ice bike biome og skaffe noget ice, fordi ja. Det er vi nødt til at få lavet der vand. Vi er nødt til at forklare det bagefter, fordi det er svært at forklare, hvorfor vi skal bruge ice til at lave det. Ja, det er, noget, det er noget med water source og sådan noget, sådan, så det stopper i luften og sådan noget. Ja, det, vi kommer til at få vand til at stoppe midt i luften, og det er jo mega swag, så... Oh. Ah! Saved! Okay. Ja, okay, så jeg tror altså, at vi skal få skaffet det ice, og så vender vi nok tilbage hertil, når vi har fået sat noget vandet, tænker jeg. Præcis. Så. Whoop. Så er vi tilbage, og nu har vi fået sat noget vandet, og... Ja. Ja. Det der sker her, det er, at I kan se, at nogle af de her vandting, de er sådan flyvende i luften, og de er jo ikke rigtig længere ned. Det er simpelthen fordi, at det faktisk ikke er flydende vand, men det er en source block, fordi at vi har taget noget ice. Lige prøv at vise, hvordan jeg har gjort det her, fordi det er mest primært mig, der har lavet de her ting. Yeah. Så ja, Judix han har bare sat vandet derop. Ikke bare, men ja. Ja, hvad, så, det, ja. Ja, så sætter vi det der, og så sætter vi det sådan der. Og så når vi sætter tortoise op, at det her altså begynder at smelte, og så længe der er vand ovenover, og det er faldet i forvejen, så vil det altså betyde, at det ikke rører længere ned, og det bare flyver i luften. Så det er mega smart. Det er mega smart. Det er mega, mega smart. Oh, der er... Nej, det skete ikke. Det var taget, okay. jeg tror godt, vi lige kan prøve at stille en tortoise, om det sker på cam. Det tror jeg ikke er noget problem herovre. For der har vi jo lavet mad sammen. Jeg har sat. Ej, ikke der. Hvorfor ikke kun, der? Kun derovre, fordi herovre, der har vi ikke sat vand over. Åh, ja, det er rigtigt. Så skal det kun være derovre. Nej, så vi prøver lige at se, om der ikke sker et eller andet. Det kan være, at jeg lige spiger der, hvis der ikke sker særlig meget. Der skete det. Jo, så vil vi ikke spige der. Åh, ja. Så det er sådan, det fungerer. I kan se, nu flyder det bare, og det er jo mega, mega smart. Det her, ja, fordi jeg tænker, vi gør det til sidst, hvor vi ligesom opdater dem alle sammen, så det bliver til vand. Yes. Men jeg tror bare, vi vil fortsætte. Hvor blev du af? Der var du. Ja. Så vi fortsætter lige, og... Whoop. Vi er blevet færdige, og... Yeah. Det vi skal nu, det er, at vi skal ned og smelte alt isen, så... Vi skal ned og sætte fakler.
Det er sådan, at det ser ud ovenfra, og det er ikke særlig pænt lige nu, men vi kommer til at dekorere det på et eller andet tidspunkt, så det vil vi gøre. Ja. Vi skal også have væg på og sådan noget, så... Ja. Det bliver rigtig smukt. Men som I ser, så har vi sat alt vandet, det vi mangler nu, det er bare at smelte det her is, så det skal jo nok blive mega spændende. Ja, ja. Så skal vi ikke bare begynde, Judix? Kan jeg få en stack? Du kan godt få en stack. Tak, tak. Så skal vi ikke bare begynde og lyste op, og tror jeg måske speede det op for at se, hvordan... Jeg har bare begyndt. Ja, åh, du gør, det simpelthen sådan her. Ja, ja. Pas på, at du ikke kommer til at sætte den ved siden af. I know. Fordi så vil det nemlig opdateret. Der, der er nogen, der er opdateret. Er der? Ja. Åh, ja. Det er godt. Det er jeg faktisk glad for. Jeg stiller mig over i hjørnet og kigger. Og der har været et par fejltagelser, hvor det ligesom var, at vandet det flød over det hele, men det har vi altså været rettet, så det er godt. Ja. Yeah. Det er rigtig lækkert. Så det hele, det skulle meget gerne være... Perfekt. Ja, perfekt. Forhåbentlig. Forhåbentlig. Det ser ikke rigtig ud til... Jo, der kommer en. Flere. Det er random text pizza, det... Ja, det er ikke så godt. Det er ikke så godt, nej. Det kan tage lidt tid. Kom så. Der er en. Ja. Jeg tror, jeg speeder lidt af det her op. Det tror jeg også, jeg gør. Så skal vi tage sådan noget speed? Der kommer nogen. Ja. Skal vi tage sådan noget speed noget? Ja, lad os lige gøre det. Så tilbage, og altså smeltet. Det tog kun en halv time. Nå, noget til stil, så hjælper du lige med at fjerne alt det her. Ja, vi skal fjerne alle torsene og stolperne. Og håber på, at vi ikke har kommet til at sende ting, som vil update den. Ja, det vil være lidt en skam. Det vil gøre os virkelig mad. Nu skal vi til at lave det hele om. Og det ser ikke ud til, at der er noget som helst, der updater. Har du fjernet alle stolperne? Stolperne? Ja. Det der, vi satte torsene på. Ja. Okay. Du kan bare tage og kigge. Ja, jamen jeg gider ikke at vende mig om, jeg er for doven. Ja, okay. så det er jo helt dumt det her. Næh, men nu håber vi bare. Nu håber vi bare på, at der vil spawne et eller andet, så skal vi ikke prøve at stille os lidt væk fra dem og så? Jo, vi prøver at løbe lidt væk, og ja, så ser vi, om der spawner noget. Sådan der, nu er vi lidt væk, og vi fik faktisk to til at spawne lige før, så vi vil se, om vi ikke kan få dem til at spawne på game. Og det er bare nat og det hele, så det er ikke særlig godt. Vi prøver at løbe derover. Prøve at håbe på, at der er spawn skyds, og hvis det ikke gør, så tager vi det klippe om, indtil der gør. Ja. Så. Jo, bum. Jamen, der burde gerne være spawnet nogen. Det håber vi i hvert fald på. Det gør vi. Okay, jeg er her. Jeg kigger ned. Ja, skyds. Hvor? Herovre. Du nåede ikke at se det. Jo, jeg så den døde. Okay. Der ligger også indsat. Der ligger faktisk meget. Prøv at gå helt ned i bunden. Så lader det lige ligge. Ej, der ligger ikke så meget igen. Der ligger lidt. Jamen, prøv at se, vi løber kun lige frem og tilbage. Ja. Så det der med, den giver 4.400 drops i timen. Jeg vil tro på det. Det kan godt passe, ja. Så skal vi prøve at remove alt det glas der? Det skal vi prøve, ja. Det synes jeg. Ja, vi prøver lige at fjerne det glas, og så vender vi tilbage. Yes. Whoop. Vi kan få den til at virke, og så... Du vil ikke prøve at vise, hvor mange du har. Jeg har 51, og du har... 23, og det var fordi, vi gik væk i 40 sekunder. Ja, 40 sekunder. I 40 sekunder. Du kan prøve at smide din til mig. Jeg smider mine til dig. Bum. Så ja, som I kan se, så er det simpelthen... En stakker 10, så det er fedt. 10. Den virker altså vildt godt, og det vi skal nu, det vi skal dekorere det her sted, så... Det skal også blive sjovt. Så der skal være flotte vægge, og... Smukke. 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 Blut noget system. Ja, et eller andet til samlet op i hvert fald. Ja. Så, er det det næste, vi skal? Det tror jeg, ja. Så, lad os lige gøre det. Kom lidt videre. Vi tager nok et par updates, inden det er færdigt, og så ses vi bare der. Ja. Whoop. Okay, ja. Vi er godt ved at være færdige med,
med den her skytfarm, og Mathias han gik i seng for, jeg tror det er cirka 20 minutter siden, så vent lige lidt, skruer lige det ned, men han gik i hvert fald i seng for lidt tid siden, og jeg skulle bare lige hurtigt gøre den færdig, så det vi mangler, der var egentlig bare lige to lapis til at lave en blok mere, bum, og så prøver vi at løbe over, der er lidt langt bredt over, men I kan lige se hvor det er, så vi skal også snart have sat en portal op, men det er lidt større projekt, eller det er ikke et større projekt, men vi skal i hvert fald have, vi skal have lavet et rum til portalen og sådan, så det også bliver fancy, så det, vi skal i hvert fald, det er ikke bare lige at sætte en portal op et eller andet random sted ude i ørkenen tæt på, eller det kunne vi jo godt gøre, men, vi skal over til Bisse, det kunne vi godt gøre, men så skal vi til at rykke den og sådan noget, så det det venter jeg også med, plus at klokken den er også 5 om natten, så det er ikke så smart igen. Men ja, vi skal lige hurtigt løbe derover. Som sagt, så er det ved siden af Bisse sted. I kan se, Bisse sted ligger her. Så det løber vi i hvert fald lige hurtigt forbi. Fordi vi skal faktisk den her vej. Vi skal den her vej. Der er lidt lang vej nu. Men så kan I også se, hvor det er henne. Men jeg vil gerne sige til jer alle sammen, at hvis I godt kunne lide den her video, så må I meget gerne give den et like. Og hvis I godt kunne lide, at jeg spillede sammen med Mathias Danmark i den her video, så giv den da lige et ekstra like for det. Det vil i hvert fald betyde rigtig, rigtig meget, og nu bliver det også nat. Men jeg synes i hvert fald, det var rigtig, rigtig hyggeligt at lave det her projekt sammen med Mathias. Så gå da lige ind og tjek Mathias' kanal også. Altså, hans kanal ud også. Jeg kunne ikke finde ud af at formulere det ordentligt i starten. Wow. Men ja, gå da lige ind og tjek hans kanal ud også. Det var det, jeg ville sige. Så ja. Men nu er vi... Vent lidt. Koordinater. 300 hvad? Den her vej. Den her vej. This way. Okay. Jeg tror, jeg har rimelig meget. Ja, der er lys derovre. Kig i. Jeg har fundet det. Men ja, vi skal lige have placeret den sidste lapisblok til væggen, fordi vi har nemlig valgt det, vi har i hvert fald valgt at lave den ud af både stone bricks og lapis lazuli blok. Så det kan I lige hurtigt prøve at se, når vi hopper der ned. Den sidste blok, den mangler vi her. Det var egentlig mening, altså Mathias han havde lavet sådan, hvor vi skulle have lapisblok hele vejen rundt i siden, men det har vi simpelthen ikke nok lapis til, og jeg vil gerne have den færdiggjort. Her nu. Så det der, det skulle vi lige have sat på. Og så gør vi det, at vi sætter sådan her rundt. Godt man ikke kan høre min mus. Det må jeg undskylde. Men ja, vi skal lige hurtigt have sat de her vægge. Hov. Stone brick. Vi skal ikke have blokeret indgangen faktisk. Vi skal lige have sat det hele vejen rundt. Vi kunne egentlig godt gøre det, at vi bare løb ovenpå, men nu gør vi det bare sådan her. Sådan der. Så kan vi lige prøve at løbe derned her om lidt. Der skulle meget gerne ligge en masse inksack dernede. Jeg kan ikke se noget. Skal vi prøve lige at løbe? Åh nej, det er nat. Ingen creepers eller noget i nærheden. Vi løber ned ad trappen her. Der burde heller ikke være noget hernede, fordi der er også lightet op. Vi kunne lige lighte op hernede af gangen her. Der. Yes, der ligger i hvert fald noget her. Det er ikke så meget igen. 8 stykker. Det er egentlig også fordi, jeg har gået her og arbejdet. Men som I kan se, så ser det sådan her ud nedefra, og jeg synes... Der svømmer en rundt der. Bum. Yes. Men som I kan se, så ser det sådan her ud. Jeg synes, det ser sindssygt fedt ud. Det her er nice, det her. Og vi skal have lavet sådan et system, som samler det op og kører det måske op til overfladen, eller så lader vi det være hernede, så laver et storage system ned under jorden, og så dækker det til ovenpå på en eller anden måde. Sådan, så den eneste måde, man kan komme ind til det er gennem en portal, og så kan man egentlig bare stå AFK et eller andet sted. Men det er i hvert fald noget, vi skal have bygget. Men ja, det er i hvert fald episoden for Cassiopeia, episode 5, hvor vi byggede en squid farm sammen med Mathias. Så det var rigtig hyggeligt. Nu skal vi passe på mobs.
Og som I nok måske har set, så har jeg mistet nogle levels, og det er simpelthen fordi jeg er død. Og jeg mistede min pickaxe, så det er ikke så fedt. Men vi skal bare lige have noget, der bare ender man over det hele nu, hvor den her månedskonkurrence, den er slut. Bisse, han vandt den, måned, den er slut. Og han kom op på 100 eller 120, og nu er han op på 130. Så han kører stadig fortsat videre med det. Men jeg kan mærke, at jeg er ved at være rigtig, rigtig træt i stemmen, og sådan klokken er 5 om natten, og jeg skal til at seng. Så jeg skal egentlig bare have afsluttet den her episode. Så jeg vil gerne sige rigtig, rigtig mange gange tak, fordi at I er så med på den her episode sammen med Mathias. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Så ja, vi ses i næste episode. Hej hej.